GVI er en fodboldklub, som ligger midt i Vanget i Gentofte Kommune. Vi ligger i Nymosen. Vi ligger i naturskønne omgivelser og egentlig fungerer som et samlingspunkt for hele, kan man sige, bydelen i Gentofte. Men i klubhuset der har vi nogle fede faciliteter. Vi har en helt fantastisk restaurant, som er nok en af de bedste i vores omegn i hvert fald, om ikke andet. Det bedste, jeg har oplevet i forhold til mad og kvaliteten at få ud af det. Vi har nogle gode omklædningsfaciliteter. Vi har generelt et samlingspunkt for vores medlemmer og folk rundt om i bydelen også. Vi har en fantastisk, vi kalder det biografen, men et taktisk område, kan man sige. Vi har en fodboldklub, som favner bredt, både børn og unge og voksne, og både piger og drenge og mænd og kvinder og alt det, men som også gerne på den anden side vil lidt mere. Så vi har det, vi kalder en talentafdeling. Vi har et førstehold, som spiller i Danmarksserien. Det handler egentlig ikke så meget om stjerneniveau for os. Det handler om, hvad det vi egentlig gerne vil med vores fodboldklub. Og vi har nogle spillere, som kan lidt mere, og derfor vil vi gerne give dem lidt mere. Så det har været hele grundlaget for os. Så det her med at favne bredt og ramme alle på en gang. Pigefodbolden er den næste store step for os. Vi er vækstet sindssygt meget. Over de sidste 5 år i hvert fald er der kommet mange flere piger til, og det er glædeligt og gavnligt for vores fodboldklub i forhold til den vision, vi har. Vi har et vanvittigt fedt anlæg generelt. Altså, vi har 2 store kunstgræsbaner, som bliver brugt året rundt. Der er altid aktivitet alle tider af døgnet nærmest. Det er noget, som jeg synes egentlig er ret unikt i GVI også, det er, at vi er så gode til det med frivillige, og det er uanset om det er frivillige trænere, som kommer og tager en tørn konstant, forældretrænere og unge trænere osv. Vi synes, det er blevet lidt populært at sige, at vi løfter i flok, men jeg synes faktisk, det er illustrationen af det hernede, og det er i hvert fald noget, jeg har fundet meget unikt. Vi værdsætter sindssygt meget den støtte, der er i forhold til sponsorater, og vil jo gerne mere. Altså når vi har det her fodboldfællesskab, som vi har hernede, og gerne vil bygge på, jamen det koster alt sammen. Og i og med, at vi gerne vil være samlingspunkt for medlemmen, så vil vi det lige så høj grad også i forhold til en sponsormæssigt netværk. Og det synes vi egentlig også er nogle lavt hængende frugter der i, at vi har nogle lokale, som gerne vil støtte vores projekt, og det håber vi egentlig bare får endnu mere af os.